Har lyst til at lave sig og udskære sig et flot græskarhoved, som vi kan se her, så er I velkommen. Det er ganske gratis herinde i FDF's telt. Og hvis der er nogen, der vil have lidt pandekage, så sætter de også det. Det er jo smart byrådsvalg, og vi synes jo i Helsingsforeningen, at det kunne være rigtig sjovt at få byrådet ned på torvet. Og det kan jeg se, der er allerede drukket nogen op. Det er vi sørme glade for. Og i den forbindelse, så er det også, at vi har inviteret kandidater til byrådet til at snille et græskarhoved. Den lille event går vi i gang med kl. 16.30. Men der er jo masser af folk, der stiller op. Og det er noget. Det er sådan, at vi vil jo gerne give dig lidt med herfra. Og, men herude har vi græskar, og vi har der også rundt omkring. Vi har jo ligesom hørt, at du nok ikke har tid til selv at snitte et sådan. Gå lidt rundt. Udvælger dig et. Ja, ja, du kan jo prøve at finde en hilsen fra Grænsted. Det er jo det. Så tak skal I have, Grænsted. Fantastisk. Ja. Smil i smil. Vi har en travl tid. Jeg håber, at I er blevet gjort endnu mere synlige i dag. I har gjort en fantastisk indsats. Bevar nu den kampgejst, som I har udvist her med græskarhovederne.